Det kommer så til at handle lidt om EU, fordi vores tese er ligesom, at EU får mere at sige i forhold til, hvilke temaer eller emner, der kommer på dagsordenen, den politiske dagsorden, i takt med globalisering, øget interaktion. Jeg tror, det går op for de fleste, at EU får mere at sige. Og dermed så er vores tese i hvert fald også, det vi sad og snakker om det, at så må EU også på sigt komme på dagsordenen, når det nu bliver så vigtigt. Og Barroso, han snakkede om her den anden dag, en EU-federation og sådan nogle ting. Det er jo kun spændende. Men jeg tror bare, jeg vil overlade det til Christoffer. Giv ham en hånd. Jamen, tusind tak for invitationen. Det lyder et rigtig spændende emne. Jeg har kaldt sådan titlen på mit oplæg som omverden på den politiske dagsorden, men jeg vil hovedsageligt sige noget om EU, men jeg kan også prøve at sige lidt mere om omverdenen. Han kan også betyde nogle andre ting, andre typer af emner end EU, som også kunne være relevante for den politiske dagsorden. Og det skal jeg nok også forsøge at sige lidt om, men jeg vil sådan holde mig til EU som hovedcase. Yes. Jeg har tænkt mig at sige lidt om tre ting. For det første så vil jeg sige lidt generelt sådan statskundskabsteori om, hvordan fungerer den politiske dagsorden, og også lidt om, hvad der egentlig menes med den politiske dagsorden. Som jeg fik at vide, så har jeg lavet en doktorafhandling, der handler om det her politiske dagsordenfastsættelse, hvor jeg også har studeret EU som case, og det er selvfølgelig det, jeg vil sådan hovedsageligt vil trække på. Jeg vil også prøve at komme, altså den afhandling har en lang række studier, andre emner, flygtninge og indvandrere, miljø og andre typer af spørgsmål. Så der er noget generelt viden om, hvordan den politiske dagsorden fungerer, som ligesom ligger til grund for det, jeg vil sige om EU. Så derfor vil jeg starte med at trække en lille smule sådan teori op, også for at vi ligesom har styr på nogle af begreberne for det her med den politiske dagsorden, så videre. Det kan også betyde en forholdsvis forskellige ting, og omkring EU, så er det ikke lige meget, hvad man mener med det. Man kan have forskellige synsvinkler på, hvor meget EU, hvor vigtig EU er i dansk politik. Og noget af det handler meget om, hvad man egentlig studerer, hvad man egentlig kigger på. Det viser den anden forskning, der er om EU som politisk emne, udover det, jeg har lavet. Det viser også, at det betyder rigtig meget, hvad det egentlig er, man studerer. EU er rigtig vigtigt i nogle henseender, i andre henseender spiller det ikke så stor en rolle. Det skal jeg komme tilbage til. Men som sagt, så går over til sådan på baggrund af det mere generelt, så sige noget konkret om EU som politisk emne, om godt med det samme annoncere, at det ligesom handler om, det er egentlig at sige, jamen, hvorfor spiller EU så relativt begrænset en rolle i dansk politik, som det egentlig gør. Vi har selvfølgelig haft nogle folkeafstemninger, som i sagens natur handler om EU, og hvor det selvfølgelig fylder rigtig meget. Hvis man ser bort fra de der folkeafstemninger, så er det egentlig interessant, hvor relativt lidt EU fylder politisk ting, for eksempel på mange af de valgkampe, vi har haft, hvor lidt de egentlig har handlet om EU-spørgsmålet. Og det er værd at gå lidt nærmere i, at ligesom stille sig selv spørgsmålet, hvordan kan det være? Det er ikke så overraskende, når man begynder at tænke det igennem ud fra sådan en dagsordens logik, og begynder også at sammenligne med nogle andre emner. Noget af det, jeg har lavet i min afhandling, også at sammenligne lidt med flygtninge og indvandrere, som er sådan et spørgsmål, der er kommet op i den periode, man måske også havde en forventning om, EU skulle frem på dagsordenen. Det er også et emne, der er blevet promoveret af nogle af de samme aktører, som gerne vil have mere fokus på EU, Dansk Folkeparti for eksempel, men de har haft langt mere held med flygtninge- og indvandrerspørgsmål, end de har haft med EU-spørgsmål. Så der er også lidt en underliggende sammenligning. Godt. Så vil jeg sige lidt til sidst om sådan fremtidsperspektiver. Er der grund til at tro, at EU, at det må komme på et tidspunkt, det var lidt ligesom det oplægget var, at det bliver vigtigere og vigtigere, og på et eller andet tidspunkt, så må vi komme til at diskutere det her spørgsmål noget mere. Det skal jeg nok prøve at overveje, også prøve her at diskutere lidt, sige, hvad er der andre måder, som omverdenen måske kan slå igennem på den politiske dagsorden. Men jeg skal nok prøve at have en mening til sidst om det her. Vi stadigvæk vil sige det samme, hvis vi mødes igen om 5 eller 10 år, om vi ligesom må sige, nu endelig så kom det her EU-spørgsmål, kom til at fylde meget i politik. Det vil jeg sige lidt om til sidst. Godt. Men lad os tage det først lidt om, hvordan fungerer den politiske dagsorden. Og som sagt, det er noget, man kan studere på forskellige måder, og den politiske dagsorden, det kan gives meget forskelligt konkret indhold, men det jeg ligesom har gjort i det, jeg har studeret, det er, at jeg har fokuseret på det, jeg kalder den partipolitiske dagsorden. Det vil sige, hvad er det for nogle emner, de politiske partier fokuserer på, når de konkurrerer med hinanden om vælgerne, hvad de jo specielt gør, når man holder folketingsvalg, men jo også i høj grad alle de perioder, der ligger imellem folketingsvalgene. Så ideen er ligesom at sige, at det er partiernes opmærksomhed, det er et nøglespørgsmål i et moderne demokrati. Det betyder ikke, at der ikke er andre aktører, medier især, hvis dagsorden man kan studere, og som man også sådan bredt kunne inkludere i den politiske dagsorden, men de studier, jeg har lavet, de har ligesom den partipolitiske dagsorden, som afhænger variabel. Og
man kan sige, det disse andre studier, der er lavet i forbindelse med afhandlingen, som også sammenligner med medier osv., de viser, at det her med, hvad partierne snakker om, det er så faktisk også ret afgørende for, hvad vælgere og medier og andre typer af aktører egentlig interesserer sig for. Så det er ikke bare sådan et arbitrært valg at kigge på partiernes dagsorden. Det man kan faktisk godt vise, at det betyder rigtig meget for mediedagsordenen. Altså når først partier begynder at diskutere noget, så er det også noget, som finder vej til medierne. Omvendt, hvis det emner, som partierne er forholdsvis utilbøjelige til at diskutere, så er nogle af de studier, vi har lavet, det viser også, så er det faktisk svært for medierne i længere tid at holde fokus på emnerne. Altså politikere er rigtig vigtige for, at medier i lang tid beskæftiger sig med et eller andet givet emne, fordi hvis de tager en eller anden konkret sag op, så er det meget tit den politik, der ligesom udvikler sig ud af det. Det partierne gør, om de kommer med lovforslag, ændringer, hvordan de angriber ministeren, det er faktisk rigtig meget det, mediernes dækning kommer til at handle om. Så hvis ikke partier og andre går ind i spørgsmål, så har medierne typisk svært ved at løbe de her emner igen, eller i gang. Vi kan også vende lidt tilbage omkring EU, for det er også nogle gange en af påstanden, at den manglende opmærksomhed omkring EU, det har også noget med medierne at gøre, de har for få korrespondenter i Bruxelles, og de ved for lidt om det osv. Min påstand vil være, at det kan godt være, men det er ikke det, der er hovedgrunden til, at det ikke får større politisk opmærksomhed. Det har noget med partierne at gøre. Men altså som sagt, det er partiernes dagsorden er ligesom nøglevariablen her. Og det er selvfølgelig vigtigt at være opmærksom på, for man kan godt give den politiske dagsorden en anden definition, og så kan man måske også komme til nogle andre resultater. Yes. Så også lige en sådan lidt teoretisk ting, at den måde, det der ligesom er ideen her omkring det her med dagsordenfastsættelse, det er, at man kan tale om en partidagsorden som sådan et strukturelt fænomen. Men det der mener jeg, at det er jo altid sådan, at der er nogle partier, som gerne vil tale om nogle bestemte emner, og der er også nogle partier, som meget gerne vil tale om EU-spørgsmål. Det skal jeg nok vise jer om lidt. Men det der ligesom er ideen i den partipolitiske dagsorden, det er at sige, jamen på et tidspunkt så får emner en status, hvor alle partier ligesom synes, de bliver nødt til at tale om dem. Altså fordi de ligesom bliver opfattet som et vigtigt politisk spørgsmål. Så det man skal interessere sig for omkring den partipolitiske dagsorden, det er den her sådan dynamik, der er mellem på den ene side, at partierne gerne vil skubbe bestemte emner frem på dagsordenen, altså der er nogle ting, de fleste partier godt kan lide at tale om, men omvendt så er de også nogle gange nødt til at tale om nogle emner, fordi de nu opfatter det som så vigtige, at dem kan de ikke bare tie omkring. Tænk på flygtninge- og indvandrerspørgsmålet under Nyrup-regeringen. Det er klart, der kom på et tidspunkt, hvor Nyrup-regeringen måske helst havde været fri for at snakke om det her flygtninge- og indvandrerspørgsmål. Men der kom også et tidspunkt, hvor det bare at sige, det har vi ikke nogen mening om, eller det er ikke så vigtigt. Det var bare ikke en politisk mulighed. Der var man nødt til at have en holdning, og også nødt til at gå ud og sige noget konkret om det her flygtninge- og indvandrerspørgsmål. Og på samme måde er der sådan en dynamik her omkring, at partierne har nogle ønsker og nogle emner, de gerne vil promovere på dagsordenen, og det de allerhelst vil, det er sådan set at tvinge deres modstandere til at tale om de emner, de selv godt kan lide. Altså det her med ligesom at sige, at få emner op på dagsordenen, og ligesom sige, nu bliver ens modstandere nødt til at adressere det, selvom de egentlig ikke kan lide det. Det er centralt, hvis vi også går tilbage til 80'erne, jamen der lykkedes det også for venstrefløjen og også andre partier at få miljøspørgsmålet op på dagsordenen. Og klart på et tidspunkt, så slutter regeringen. Det er jo ikke fordi, det var miljø, som der var deres kerne, sådan emne eller interesse, men på et tidspunkt, så var man altså nødt til at have en mening om nogle af de her miljøpolitiske spørgsmål. Så det er den her dynamik, som jeg ligesom har prøvet at arbejde med afhandling og sige, jamen du har partier, som gerne vil promovere bestemte emner, men det er ikke altid, det lykkes. Vi skal ligesom prøve at studere, hvornår kommer de op på dagsordenen og bliver opfattet som noget, alle partierne er nødt til at have en holdning til og nødt til at bruge energi på, nødt til at give opmærksomhed. Så det er lidt af teorien omkring det her. Det er den her sådan strukturelle dimension, hvor man som parti har nogle ting, man gerne vil tale om, men omvendt så bliver man også nødt til at tale om noget, fordi de andre gør det. Yes. Og man kan sige, det der så selvfølgelig er det teoretiske spørgsmål her, det er sige, hvornår bliver emner politiseret? Altså hvornår kommer de op på dagsordenen og får ligesom en status, hvor de her partier bliver nødt til, hvor alle ligesom bliver nødt til at tale om det. Det der ligesom er det sådan, teoretisk interessant at prøve at finde ud af, hvad er det ligesom, der skal til. Fordi det er ikke nok, at et enkelt parti ligesom siger, nu kunne vi godt tænke os, at vi alle sammen snakker om et eller andet emne. Der skal mere til end som så. Så det ligesom har teoretisk at handle om det at sige, hvad er det for nogle mekanismer, der er på spil, når nogle emner nogle gange ligesom kommer op og får en status, hvor alle siger, okay, det er noget, vi alle sammen bliver nødt til at adressere i den næste valgkamp, for eksempel. Eller EU-spørgsmål, man kan sige, at mange af partierne kan langt hen ad vejen, skal jeg også vise ham lidt, føre en valgkamp uden egentlig at sige ret meget om EU. De koncentrerer sig om nogle andre emner, og det kan de godt slippe afsted med. Så det er ligesom det her, der det teoretiske i det. Godt.
hvad har vi så kigget på i afhandlingen? Det er så også været noget at sige, hvad skal der ligesom til for emner når den partipolitiske dagsorden? Hvad er det for nogle forudsætninger? Og man kan sige, at det første det er, at det vi ligesom viser, det handler noget om, hvordan emner passer ind i nogle eksisterende konfliktstrukturer. Altså, det er, der har udsat for sådan en teori om partier og partisystemer, de har ligesom lært, at de er typisk struktureret efter nogle konflikter. Altså partiernes positioner og indbyrdes forhold, de er ikke fuldstændig tilfældige. De skifter ikke fra det ene emne til det andet emne, så vil det være meget svært at få et folketing til at fungere. Der er sådan nogle relativt faste konfliktstrukturer, og i en dansk sammenhæng, der er det meget højre-venstre dimension, som ligesom er det, der strukturerer politik, det er det, der strukturerer, hvordan man laver regeringer, og hvordan man laver forlig osv. Så er der nogle emner, der nogle gange går lidt på tværs af det, og det kan give nogle problemer, men det er grundlæggende den her højre-venstre dimension, der er det, der strukturerer det. Det kan godt være anderledes i andre lande, der har man nogle gange haft andre typer af konfliktlinjer indover, som har struktureret det, og det kan også have haft betydning for EU. Men i en dansk sammenhæng, der er det meget det her spørgsmål med højre-venstre-konflikten, som er afgørende for, om emner lader sig politisere. Og det, der ligesom har været tesen, det her at vise, jamen det betyder faktisk noget, om de her emner naturligt passer ind i højre-venstre-konflikten, om de kan fortolkes som en del af højre-venstre-konflikten. Og der vil også være en stor tilbøjelighed for partierne til at forsøge at skubbe emner ind i den her højre-venstre logik. Tænk på miljøspørgsmål, jamen det blev i høj grad sådan fortolket som et spørgsmål om kontrol med et kapitalistisk system, altså at der var nogen, der tjente penge på at forurene og så videre, og da det først blev fortolket på den måde, jamen, så var det jo ret naturligt et højre-venstre spørgsmål, der ligesom strukturerede partiernes positioner. Så det her med, hvordan de passer ind i eksisterende konfliktstrukturer, det er et af elementerne i at forstå, hvorfor nogle emner lader sig politisere. Jeg tænker på en dansk sammenhæng, også nogle emner som abort, aktiv dødshjælp, den type af emner, de har altid haft det utroligt svært i politik i Danmark, og de bliver faktisk tit defineret som sådan ikke-politiske, etiske spørgsmål. Og det har noget at gøre med, at det er svært for partierne at bruge den her højre-venstre-konflikt til egentlig at definere deres positioner i forhold til det her. Hvis vi kommer til Holland som andet eksempel på et land, jamen der har man jo haft en konflikt mellem kristendemokratiske og andre sådan lignende partier på den ene side, og så sekulære partier, socialdemokrater og liberale partier. Og i den der konflikt, der har abortspørgsmål og lignende spørgsmål passet perfekt. Altså der har partierne ikke haft svært ved at definere deres positioner, ikke efter højre og venstre, men efter den her religiøse sekulære konflikt. Og det har givet en helt anden grad af politisk opmærksomhed. Så det her med, hvordan de passer ind, det er en del af historien om at forstå, om de bliver politiseret. Så er der også et andet vigtigt element i det, er, at der skal være nogen, der har en elektoral interesse i at tale om det her emne. Og der fokuserer det min afhandling også meget på at sige, at det handler om regeringsalternativerne. Altså de store partier typisk, som ligesom definerer regeringerne, Venstre og Konservative på den ene side og Socialdemokratiet på den anden side. En af dem skal have en nogenlunde klar elektoral interesse i at skubbe nogle bestemte spørgsmål frem på dagsordenen. Hvis det ikke ligesom er klart, hvad gevinsten kan være her, så er man også utilbøjelig til i hvert fald i lang tid at bruge politisk opmærksomhed på dem. Og det her med de regeringsalternativer, det er en lille smule vigtigt, for man kan sige, der vil altid være små partier i sådan et partisystem, der godt kan lide et emne. Tænk på Kristeligt Folkeparti, de vil jo sådan set gerne tale om abort og så videre, men det er ikke nok til at drive sådan nogle spørgsmål frem. Jeg vil også, det skal komme lidt tilbage til, også våge den påstand, at jamen, der er også partier, der gerne vil tale om EU, Dansk Folkeparti, men også Enhedslisten for eksempel. Og de har også en klar elektoral interesse i det. Det vil være fint for Pia Kjærsgaard og company at få et valg, der handlede meget om EU. Det vil helt klart, tror jeg, styrke Dansk Folkeparti. Men det er ikke nok til at drive sådan et spørgsmål frem på dagsordenen. Jeg skal nok vende lidt tilbage til, hvad der ligger i det her med elektoral interesse, men det handler grundlæggende om, at der er sådan et rimelig klart vælgerflertal, der har sådan en bestemt holdning til det her spørgsmål. Altså at man ligesom kan se, at hvis vi indtager den her position til emnet, så får vi også i hvert fald flertal af vælgerne i ryggen. Det har været rimelig klart på flygtninge- og indvandrerspørgsmål, at sådan en flygtninge- og indvandrerskeptisk holdning, den havde, og det viser de studier, der er af emnet også, det havde faktisk ret bred opbakning i befolkningen. Der var helt klart nogle stemmer at hente ved at have den her sådan indvandrerkritiske holdning. På samme måde med miljø tilbage i 80'erne, altså sådan en miljøvenlig sådan holdning, den havde også stor vælgermæssig opbakning tilbage i 80'erne. Så der skal være sådan nogle rimelig klare vælgermæssige fordele knyttet til de her emner, før de her store regeringsalternativer, de store partier, egentlig er villige til at tage dem op. Endelig så det sidste element, der er i det her, det er, at der skal være nogle anledninger til at tale om emner. Altså man kan ikke bare politisere emner sådan ud i det blå og sige, nu vil vi bare gerne tale generelt om et eller andet. Altså politisering, det er altid drevet af nogle konkrete ting.
konkrete historier i medierne, konkrete begivenheder. Man kan også prøve at generere sådan nogle anledninger selv, nedsætte en kommission, der kommer med en stor rapport for eksempel. Altså det er sådan den konkrete proces, der foregår omkring politisering. Man kan sige, at de første to ting, det er sådan noget lidt mere strukturelt, der giver nogle partier nogle interesser i nogle bestemte emner, men politisering, det udspiller sig altid konkret omkring nogle anledninger. Prøv at tænke på flygtninge og indvandrere, hvor meget af det, der har handlet om sådan konkrete historier om integrationsproblemer, eller flygtninge, der kommer til Danmark og snyder osv. Altså, det er altid de her konkrete anledninger, der er afgørende for det, der foregår i forhold til politisering. Og det er selvfølgelig også noget, man kan studere også. Noget studeret afhængigt er, altså, er der nogle emner, der genererer flere anledninger end andre? Er der forskel på, hvad for nogle typer anledninger, som nogle bestemte emner giver? Altså, miljø har været selvfølgelig meget drevet af historier om konkrete historier om forurening. Altså tilbage i 80'erne også Tjernobyl-ulykken og den her Bhopal-katastrofe i Indien, men også forurening af vandmiljøet i Danmark osv. har også været sager, der har fyldt rigtig meget. Og det er klart, der er forskel på emner, hvordan de genererer den type af lidt sensationelle historier, som er gode for nogle, når man har nogle politikere, der faktisk godt vil tale om nogle bestemte emner. Og det kan vi også snakke lidt om EU, om hvordan det ser ud for EU-spørgsmål. Godt, men det var sådan en lille smule generelt om hvordan jeg ligesom har fortolket det her med den politiske dagsorden, og lidt om, hvad er det så for nogle teoretiske indsigter, der ligesom er kommet ud af det, hvad er det for nogle dynamikker, som jeg kunne identificere i, hvordan det her egentlig foregår. Og som sagt, det der er i afhandling, det er sådan et studie af både nogle sådan generelle statistiske studier af nogle forskellige dagsordener, der er sammenhæng, og så nogle komparative studier af nogle forskellige emner, EU, flygtninge, indvandrere, miljø og sådan noget abort, aktiv dødshjælp, den type af spørgsmål, som ligesom prøver at vise nogle af, hvordan det er, det her udspiller sig. Vi så prøver at kigge på EU, som er den konkrete case her. Man kan sige, det første, man kan sige, det er, jamen der er forholdsvis begrænset opmærksomhed omkring, i hvert fald partipolitisk opmærksomhed omkring EU uden for folkeafstemningssituationen. Det er klart, når der har været folkeafstemninger, så er det ligesom det handler om. Men man kan faktisk vise, at der er forholdsvis lidt sådan spillover. Altså der er en del sådan EU-teorier, der ligesom har prøvet at sige, at der er spillover, når man får en folkeafstemning, så bliver de her spørgsmål hængende. Men det er påstår, at hvis vi ser på Danmark, så er det faktisk imponerende, hvor kort tid der er gået fra en folkeafstemning til ligesom det her emne. Det er fuldstændig fejet af banen igen. Og hvis man skal prøve at illustrere det, så vi prøver at kigge på den her, som er hvor vi har kigget på regering eller valgprogrammer for nogle af de store partier. Altså hvor mange og det tallene viser, det er egentlig hvor stor en andel af de her programmer handler om EU-spørgsmål. Og det man kan hæfte sig ved, det er at for det første der er jo faktisk nogle partier, som gerne har vil snakke om EU. Man ser på Dansk Folkeparti og Enhedslisten her, men de har faktisk ved hver eneste valg givet en væsentlig del af deres partiprogrammer til EU. Dansk Folkeparti, der er rigtig mange nogle gange. Men hvis vi ser på de tre store partier, Socialdemokratiet, Venstre og Konservative, så med sådan en enkelt undtagelse omkring Venstre i 1990, så er det faktisk tit meget, meget lidt, de har talt om det. Altså langt de fleste af Socialdemokratiet og Venstres valgprogrammer, der har vi ikke kunne finde en eneste sætning om EU-spørgsmål. De konservative har været lidt mere tilbøjelige ved nogle af valgene, men det spiller ikke, det spiller ikke den store rolle. Det er ikke, man har godt kunne føre en valgkamp uden egentlig at fokusere særlig meget på EU. Og det er ligesom det, som er kernen i det påstand her, jamen det er ikke noget, der er særlig centralt, når partierne skal ud og konkurrere om vælgerne. Så kan man faktisk langt ad vejen skubbe det her spørgsmål til side. Så er det helt andre politiske spørgsmål, det handler om. Men som sagt, der har været partier, Enhedslisten og Dansk Folkeparti, som egentlig har forsøgt, altså som gerne har vil have det her til at spille en rolle i valgkampene. Det er bare ikke lykkes for dem. Sagt, altså påstanden er, at det har begrænset opmærksomhed fra partierne uden for folkeafstemningssituationen. Omvendt så skal man skal så lige være opmærksom på, at det er jo så sådan, når man er ude og konkurrere om vælgere, men der er jo masser af politik og hvad partierne gør, som ikke har den her sådan umiddelbare elektorale dynamik, altså masser af det arbejde, der foregår på Christiansborg, sådan der handler om at lave noget mere konkret hverdagsagtig politik, jamen der spiller EU en langt større rolle. Altså der findes jo de her opgørelser, som nogle gange vi har diskuteret om, hvor mange af lovene kommer fra Bruxelles osv., og det kan man strides lidt om, men det rokker ikke ved, at i det der dagligdags folketingsarbejde, jamen der spiller EU en ret stor rolle, fordi der kommer rigtig mange konkrete initiativer fra EU, som Folketinget bliver nødt til på en eller anden måde at forholde sig til. Det type arbejde, det er bare relativt afkoblet fra den her partikonkurrence.
Så igen, det vil sige, det er vigtigt her, at vi lige, altså at den politiske dagsorden i min optik, jamen det er det her partikonkurrenceelement. Hvis man studerede den politiske dagsorden, som siger, hvad brugte folketingsmedlemmer måske deres tid på, så er jeg sikker på, at man finder ud af, at EU-arbejdet spiller en langt større rolle. Så det er ikke fordi, at politikerne på den måde er ligeglade med EU, eller de ikke bliver nødt til at forholde sig til det i hverdagen, men det er bare ikke noget, der kommer frem, når vi skal føre valgkampe osv. Så vil jeg også sige, at det her med, om EU ikke spiller en stor rolle, det er relativt typisk for de fleste lande. Altså der findes en række sådan komparative studier, der prøver at kigge på, at spiller EU en stor rolle i valgkampe osv., og det de viser, det er, at der er et par enkelte lande, hvor det har spillet en rolle. Det har spillet en rolle ved det sidste hollandske valg, men Danmark er sådan set ikke atypisk. Altså i langt de fleste lande, der er det ikke EU, der bliver konkurreret om, når der skal holdes valg. Eksemplerne findes, altså Norge har haft en tradition for, at EU har spillet en større rolle end i Danmark, og det har noget at gøre med, at det i Norge er blevet fortolket som en del af den her konflikt mellem center og periferi, som har sådan en meget veletableret status i Norge, og det ligesom har fået den indpakning i Norge, men så spiller det sammen med nogle konflikter, som er meget veletableret i Norge, og derfor har det fået langt større opmærksomhed i Norges sammenhæng. Schweiz og Storbritannien og andre eksempler, hvor det har spillet en rolle, den kan vi måske vende tilbage til, men altså, Danmark er ikke atypisk på den måde, og det har noget at gøre med, at de her ting, jeg sagde før med konfliktstruktur, højre og venstre osv., det er relativt ens i mange af landene. Så det er nogle af de samme forudsætninger, der skulle gøre sig gældende, hvis det skulle få opmærksomhed. Og så kan man så sige, hvordan kan det være? Altså hvis vi prøver ligesom at anvende noget af det teori, jeg kom med før, hvordan kan det så være, at EU ikke får større opmærksomhed? Og det første, man kan kigge på, det er jo det her med, men det passer faktisk dårligt ind i højre-venstre-konflikten. Altså, som vi så før med Enhedslisten og Dansk Folkeparti, så er det jo et spørgsmål, hvor de fleste af store partier inde i midten, de er relativt enige om sådan en pro-EU-holdning, mens yderpartierne, Enhedslisten og Dansk Folkeparti, det er de partier, der er skeptiske. Det vil sige, at det er ikke indlysende, hvordan man skal fortolke det ud fra et højre-venstre perspektiv. Og det her det har selvfølgelig noget at gøre med den måde, EU har udviklet sig på. Oprindeligt var det sådan meget et markedsprojekt, og derfor var man også, der havde det lidt mere højre-venstre fortolkning, fordi venstrefløjen var kritisk, fordi de så det som sådan endnu et kapitalistisk projekt. Men efterhånden, som vi kommer op i 80'erne og især 90'erne, hvor det her spørgsmål om national identitet og integration osv., det kom på dagsordenen, så fik du hele skepsisen på højrefløjen, som Dansk Folkeparti repræsenterer. Og det er meget typisk for de fleste lande, at du har den her sådan skepsis på fløjene, og så har du en større, mere EU-venlig holdning inde i midten. Men det gør altså, det ikke er indlysende, hvordan du skal fortolke det her som et højre-venstre spørgsmål. Men tænk på, at man kunne prøve at lave et tankeeksperiment. Tænk på, hvis nu Socialdemokratiet blev enige om, at man ville prøve at flytte sig i en mere EU-skeptisk retning. Man kunne sige, at der var måske nogle vælgere, man kunne tiltrække ved at blive mere EU-skeptisk. Men hvad vil ligesom resultatet være af det? Ja, det ville jo være, at man pludselig ligesom var venner med Dansk Folkeparti, og hvad skulle man stille op med det i forhold til regeringsdannelse osv.? Det samme med, hvis du tog Venstre eller Konservative, hvis de ligesom sagde, nu prøver vi ligesom at gøre lidt ligesom Dansk Folkeparti og blive mere EU-skeptiske. Jamen hvad så står vi lidt tilbage og venner med Enhedslisten omkring det her spørgsmål. Hvad skal vi stille op med det i forhold til regeringsdannelse? Så derfor er det et emne, som ikke sådan lige lader sig indfortolke i højre og venstre. Og det er en af grundene til, at man ikke er så interesseret i det. Det andet, det har det at gøre med, hvad er egentlig de elektorale interesser i EU? Og der er jo ingen tvivl om, der er stor EU-skeptisk i mange af de her landes befolkninger, også i Danmark. Men det er jo noget mere kompliceret end som så, og det er jo ikke bare fordi man bliver EU-skeptisk, så er det ikke sikkert, at man nødvendigvis har vælgerbefolkningen med sig. Hvis vi prøver at se på de folkeafstemninger, der har været i Danmark, så har de jo givet forskellige resultater. Selvom jeg tror, folks holdninger har været nogenlunde identiske. Og det, der ligesom har været kernen i det, det er at sige, hvordan er det her egentlig blevet vinklet? Altså, hvad er EU konkret kommet til at handle om? Hvordan er det konkret blevet fortolket i de her folkeafstemninger? Fordi det, man kan se, hvis man studerer folks holdninger til det sådan mere i detaljer, det er, at folk er sådan set grundlæggende positive over for et økonomisk, markedsmæssigt samarbejde. Det der er klart flertal for i Danmark. Men der er en langt større skepsis, når vi kommer ned og rører ved sådan noget med national integration og selvstændighed og sådan noget. Så det handler meget om, hvordan bliver det her egentlig vinklet, hvordan bliver det fortolket. Og det, der så også er vigtigt at forstå, det er noget, der er meget svært at kontrollere rent politisk. Prøv at tænke på euroafstemningen i 2000. Man kan sige, det var jo egentlig det var det jo handle om økonomi. Fordelene ved at have en fælles valuta osv. Men hvis vi ser det, der egentlig skete i den her folkeafstemning, så kom det jo til at handle om national selvbestemmelse. Det var meget den måde, folk fortolkede det her eurospørgsmål på, og derfor endte de faktisk med at være relativt kritiske og et relativt klart nej.
Men det er ret tydeligt, hvis man studerer de her folkeafstemninger, at det her med, hvordan det egentlig bliver vinklet, det er helt afgørende for, hvordan en stor del af vælgerne egentlig reagerer på spørgsmål. Og det er også noget, man finder i studier i andre lande, er, at det handler helt om, hvordan man får sat det her emne op, hvordan folk egentlig ser på EU. I kan også prøve at se på det hollandske valg, der lige har været. Det lå jo længe til sådan et meget EU-kritisk valg, og nogle af de her partier, der var EU-kritiske, de stod til at stå enormt stærkt, og sådan på sådan en dagsorden, der handler om, at nu skal vi smide grækerne ud, og det er for galt, vi skal betale til dem osv. Men sådan endte det jo ikke, fordi det kom et stykke, så fik den her valgkamp jo lidt en anden vinkling omkring EU-samarbejdet, og så var den der meget EU-kritiske dagsorden egentlig ikke nogen vælgermæssig succes for de der partier i Holland. Så man kan sige, det er meget svært egentlig for nogen at forudsige, hvad vil der ske, hvis et folketingsvalg i Danmark kommer til at handle om EU, sådan som det primære emne. Jamen det forskning der er om det vil sige, at det kom fuldstændig an på, hvordan vi diskuterede EU, og hvad det var for en vinkel, vi lagde ind på det. Og det gør altså, at der er ret stor usikkerhed for de sådan store partier omkring at sige, vil det nu være klogt for os at forsøge at skubbe til det her spørgsmål? Måske, men det er langt fra at give. Så har det været langt mere attraktivt for eksempel Venstre og Dansk Folkeparti osv. at føre et valg omkring flygtninge og indvandrere. Der tror jeg, man har været nogenlunde sikker på, at hvis det kom til at fylde meget, så var det som regel et fordel for de her partier. Omvendt længere tilbage i tid, et valg, der handler om miljø, jamen det vil typisk gavne Socialdemokratiet og Venstrefløjen. Så der er noget med EU-holdninger, som spiller en rolle her. Endelig, som man siger, anledninger, de findes nok omkring EU, altså der holdes jo topmøder og den type af ting, så de findes, de måske ikke altid så attraktive. Det er ikke sådan sensationelle historier om forurening eller kriminelle indvandrere osv., men omvendt så, altså de her topmøder, der er ligesom nogle indimellem og med en rimelig forudsigelighed, nogle anledninger, hvor dem, der var EU-skeptiske, for eksempel kunne tage emne op. Traktatudvidelser har jo også typisk været en god anledning for sådan noget. Så det er ikke sådan, at EU er uden anledninger, men de har måske heller ikke den her meget sensationelle karakter, der nogle gange gør det nemt. Godt. Det var lidt om at sige, mit bud på, hvorfor er det EU har så svært som politisk spørgsmål. Det har altså noget at gøre med, at de ting, der ligesom skal være til stede, før de store partier, dem der ligesom danner regeringerne, de skal interesseres for spørgsmål, de er ikke rigtig til stede omkring EU. Det handler både om, at det passer dårligt med højre-venstre-konflikten, men det handler også om, at det er ret uklart, hvor vælgerflertallet egentlig ligger på det her spørgsmål. Og derfor vil der typisk være andre emner, der er mere tiltrækkende at tale om. Så lige til at slutte af, altså fremtidsperspektiv, er det her noget, der vil ændre sig? Altså, måske også mere generelt. Altså, mit bud vil sige, omverdenen som sådan, altså bare det, vi begynder at handle mere med andre lande, eller bliver mere globaliseret osv., altså det bliver ikke i sig selv sådan umiddelbart noget politisk tema. Fordi de mekanismer, der ligesom styrer de politiske dagsordner, altså de reagerer ikke bare sådan på, at verden ændrer sig. Den måde, det fungerer på, det er, at det handler om, hvordan nogle konkrete emner ligesom møder den nationale politiske kontekst, der nu er. Og det, der er meget afgørende, det er at sige, jamen, de fleste landes partipolitik, jamen, de fungerer efter nogle konfliktmønstre, som er relativt stabile. Altså noget af den forskning, der er om sådan et partisystem, og det viser jo også, at de her konfliktstrukturer, den kan man jo finde, de har jo tit 100 år på banen, eller sådan noget, opstået som resultat af nogle samfundsmæssige konflikter, som måske langt hen ad vejen er væk, men de vil typisk leve videre, fordi partisystemerne er bygget op omkring dem, og har vi udvist stor stabilitet. Så det handler altså meget om, hvordan sådan nogle forandringer, også en øget vigtighed af omverdenen, hvordan de her konkrete emner, det ligesom giver anledning til, hvordan de egentlig møder nogle relativt stabile partipolitiske konflikter. Og vi kan også, altså, hvis I har omverdenen været meget på den politiske dagsorden i Danmark, jamen tænk på Mohammed-krisen, det er klart, der fyldte det rigtig meget, men en del af den historie var også, fordi de lod sig indfortolke i en national konflikt omkring flygtninge og indvandrerspørgsmål. Altså det passer jo perfekt ind i den konflikt, der var der i forvejen, så det var ligesom på den ene side noget udenrigspolitik, men på den anden side var der også blev det også bundet op på nogle nationale politiske konflikter, som var der i forvejen, der handlede om flygtninge og indvandrere osv. Jeg tror egentlig, det startede som en del af den konflikt, det var det, der drev Jyllandsposten mere end noget som helst sådan udenrigspolitisk motiv. Så det er ikke fordi omverdenen ikke godt kan blive genstand for sådan en stor politisk konflikt, men den gør det, hvis den ligesom lader sig passe ind i noget eksisterende politik. Og det kan man jo også se, hvis man tænker lidt tilbage i tiden, der hvor omverdenen måske har spillet allerstørst rolle, det er jo at gå tilbage til den kolde krig. Altså, det har været et stort politisk spørgsmål, men det er jo igen også fordi, at den kolde krig lod sig indfortolke som et højre-venstre spørgsmål. Altså det her aspekt omkring kommunisme og så videre, det gjorde, at det passede perfekt ind i de konflikter, der i forvejen var i partisystemet.
Altså dansk sikkerhedspolitik spillede jo en stor rolle op igennem 80'erne og så videre, men det havde også noget at gøre med, at det spillede sammen med nogle politiske konflikter, der var der i forvejen. Så man kan sige, de politiske dynamikker er meget indrigspolitisk orienteret, men de kan sagtens forholde sig til omverdenen, hvis bare omverdenen ligesom lader sig fortolke ind i de her eksisterende konflikter. Og så det sidste her, altså hvad skal du ligesom til så for EU får det her at sige, altså EU er jo ikke, bliver jo nærmest vigtigere og vigtigere, de her år, der kommer også nogle tiltag på sådan økonomisk politisk art, som er forholdsvis vidtgående, og måske også virker, synes jeg, mere vidtgående, end det man kunne have forestillet sig for 10-15 år siden, som et resultat af finanskriser og sådan de behov for at lave overnationale tiltag til at styre økonomien. Altså der er sket meget på den her front, også nogle ting, som jeg tror for bare 15-20 år siden ville have givet et enormt ramaskrig. De virker som om de glider nemmere ned i lys af finanskrisen, men stadigvæk, jamen den sidste valgkamp, der spillede EU jo stort set heller ikke nogen særlig rolle, og jeg tror heller ikke, det kommer til at gøre det næste gang. Og det, der ligesom skal til, tror jeg, før at det vil ske, det er, at EU fik en mere sådan klar højre-venstre-drejning. Altså jeg tror ligesom, det var nok noget på vej op igennem 90'erne, hvor de her idéer om integration, national identitet, de var meget dominerende. Men det er ligesom om, at nu det økonomiske aspekt af EU vendt mere tilbage, og så har det ikke helt den der klare højre-venstre-drejning. Men jeg tror, at det vil ligesom være det, der vil få det til at tippe. Det vil være, hvis EU sådan mere klart bliver et venstreorienteret eller højreorienteret projekt, så lader de det ligesom mere indfortolke i det. Men omvendt, så er det heller ikke noget, jeg sådan lige ser ske. Så mit svar vil nok være, at der er ikke nogen automatisk sammenhæng mellem, hvor vigtig EU er, og så hvor meget sådan partipolitisk opmærksomhed det får. Det skal stadigvæk fortolkes ind i nogle konflikter, som partierne synes er vigtige, og der vil jeg mene, der er nogle ting med EU, der ligesom kan forklare, hvorfor det kun sker i begrænset omfang. Godt, jeg tror nogenlunde, det var det, jeg vil sige. Der er lige 2 minutter, inden vi skulle holde en pause til nogen. Hvis der er nogle spørgsmål, der ligesom retter sig meget konkret til det her, så synes jeg, det vil være oplagt at tage dem, inden vi holder pause, og så kan vi diskutere lidt mere generelt, når Niels har holdt oplæg. Nej, så gemmer vi, selvom der ikke dukker nogen op. Ellers så er det en lille pause. Ja, det er måske lidt unødvendigt, jeg har den her. Men så er det Niels' tur, og han har skrevet en masse ting. Jeg har spurgt, om han kunne bruge det til noget. Der var noget at sige, og det mener han. Så der er vi så heldige. Men jeg ved ikke, tidligere udenrigsminister, folketingsmedlem, Niels Helveg Petersen. Giv mig en hånd. Ja, det sjove ved for mig at deltage i diskussionen her, det er jo som at se en, skal vi sige, teoretisering af mit liv, om jeg så må sige. Jeg har levet i et liv i politik, og for sådan at trætte jer rigtigt med noget morfarsnak, så var jeg jo altså ordfører for mit parti forud for folkeafstemningen i 72. Og jeg kom sådan til at tænke på, hvis nu vi havde været nøjagtigt 40 år siden i dag, så havde vi ikke været her. Så havde vi været i det største auditorium på universitetet, og de allerfleste af jer havde været rødglødende modstandere af EU. For det var studenterne dengang. Det var helt klart, at det var en af de grupper, hvor modstanden imod, at vi skulle være medlemmer, var allerstørst. Det har heldigvis ændret sig siden, men dengang ville der have været bannere, og der ville have været plakater og musik, folkesanger og protest, og jeg ved ikke hvad. Og det er meget pudsigt at tænke på. Nu går jeg beklager jer over, der er ingen, der diskuterer det. Jeg synes, det sådan set er meget velgørende, at man kan diskutere det nogenlunde afslappet. Det kunne man i hvert fald ikke dengang. Det var et opslidende slag. Og jeg tror, jeg kan måske føje lidt til forklaringen på, hvorfor der i lange perioder ikke har været så stor lyst til at diskutere EU. Det hænger efter min mening først og fremmest sammen med, at for Socialdemokraterne har denne diskussion altid været ekstremt ubehagelig. Fordi det socialdemokratiske vælgerkorps, det traditionelle socialdemokratiske vælgerkorps, er dybt splittet i EU-sagen. Det er jo også sådan, at vi ved, at ved de
i hvert fald ved den første folkeafstemning, den i 72, der var der et flertal af socialdemokrater, der stemte nej. Og det havde stor betydning, også rent praktisk politisk, fordi Krag, som var statsminister dengang, han frygtede alvorligt, at det ville blive et dansk nej. Og det var der ikke noget mærkeligt i, for de forsamlinger, hvor han kom, der var modstanden meget stor. Ikke mindst i SID, altså det gamle det der hedder 3F, som var en meget stærk fagforening, som Anker Jørgensen var formand for, før han efter folkeafstemningen i 72 blev statsminister. Og jeg var med i den periode der og fulgte det meget nøje, blandt andet fordi jeg var medlem af det, der hed Markedsudvalget. Dengang nu hedder det Europaudvalget. Og vi foretog flere rejser til Bruxelles for at sætte os ind i al EU-stoffet. Og der var Anker med, og jeg tror det var i marts måned 72, at da vi kom hjem fra en af disse ture, så sagde Anker til offentligheden, da han kom hjem, at nu var han tilhænger af EU. Det var en stor begivenhed, fordi han var formand for landets største, eller meget betydelige socialdemokratiske bastion, nemlig SID. Men også efterfølgende har Socialdemokraterne haft meget svært ved spørgsmålet. Og ved andre folkeafstemninger har der også været meget stærk modstand og flertal af nej-siger i folkeafstemningerne fra socialdemokratisk side. Så Socialdemokratiet har haft en klar interesse i at undgå, at dette her blev for meget del af den politiske debat. Men det er et lille bidrag til det Christoffer, han kan tage med, hvis han ikke har det med i sin beskrivelse af historien. Ellers må jeg sige, at der er meget konjunktur i det her. Til tider har som sagt, EU-sagen været utrolig ophidset og ophedet. Til andre tider, så er den dæmpet. Der er meget konjunktur i det. Man kan sådan dele det op i nogle faser faktisk. Altså i perioden fra 68, eller 66 og frem, der var det altså spørgsmål, om vi skulle være medlem. Og der var der altså kul på. Det starter faktisk først i 69. Historien, det er en lang historie, den skal jeg ikke trække med. Men først i december 69, der spiller pludselig Willy Brandt ud og siger, nu må vi genoptage forhandlingerne med Storbritannien om medlemskab. Og Danmark havde jo den position, at vi ville søge om medlemskab af EU senest samtidig med, at britterne søgte. Så da britterne begyndte at søge der omkring årsskiftet 69-70, så søgte vi også. Og så gik forhandlingerne i gang, og de var så færdige i løbet af 72, og vi blev medlemmer efter folkeafstemningen 1. januar 73. Så vi har en periode før medlemskabsperioden, hvor det her var meget hidsigt. Så har vi en periode fra 73, så vi er rubriceret til 90, efter murens fald og kommunismens sammenbrud og det hele, hvor det hele handlede om det indre i EU. Det var at skabe det indre marked, som vi jo havde en folkeafstemning om i 86. Og en folkeafstemning, der var meget splittende faktisk. Socialdemokraterne var imod det indre marked. Og folkeafstemningen kom, fordi et flertal i Folketinget, inklusive også mit parti, sagde til regeringen, at vi ville ikke acceptere den der, som Schlüter kaldte pakken, det indre marked, for det var at gå for vidt i integrationen. Socialdemokraterne var imod, og så benyttede Schlüter lejligheden til at udskrive en folkeafstemning, som på papiret var vejledende, men hvor alle sagde, at vi ville selvfølgelig rette os efter den. Så fik vi folkeafstemningen i 86, og hele den periode her er meget præget af at udvikle EU's indre marked, at udnytte de fordele, der er ved at harmonisere bestemmelser. Altså, det er, meget ofte jo praktisk og relativt ligegyldigt stof, sådan set. Jeg var selv jeg nedlagde mit folketingsmandat i 74, og blev kabinetschef i Bruxelles og arbejdede der for den danske daværende EU-kommissær Gundelag. Og det handlede om harmonisering, for eksempel altså bremser til biler. Hvor sjovt er det?
Altså, det drejer om styrtbøjler på traktorer, husker jeg. Altså, alverdens ting og sager, som man harmoniserer, og som jo har stor betydning, fordi det betyder, at hvis man producerede sine varer i overensstemmelse med EU-standarden, så var der fri adgang til hele markedet. Det var en vital arbejde, men jo i virkeligheden i sine alle petitesser virkelig kedeligt. Og der kom ikke rigtig gang i det der, før efter pakken i 86, hvor man pludselig kunne foretage afstemninger og træffe beslutninger med flertalsafgørelser. Så i den periode der, vil jeg sige, fra 73 til 90, foregår der en masse praktisk godt arbejde med harmonisering på miljøområdet også, fælles bestemmelser på en række områder, men forholdsvis udramatisk i det store og hele. Derefter kommer så murens fald, og straks derefter går jo det i gang i den næste fase, som er udvidelsesfasen. Og hvor EU-begejstringen i Danmark når sit højeste, vil jeg faktisk sige. Fordi vi politikere, og jeg var med i den periode, jeg blev udenrigsminister i 93, og var med til at lægge sporene for udvidelsen, at vi så jo alle sammen, at EU-udvidelsen, det var noget meget stort for Danmark. Og det er ikke så mærkeligt, hvis man ser på et Europakort. Vi ligger jo lå lige på grænsen til Østblokken i Østersøen og nær naboskab til Polen og Østtyskland. Så medlemskab af EU og i øvrigt selvfølgelig af NATO ville være af absolut vigtigt for Danmark. I den periode blev EU-projektet omsider også populært i visse partier til venstre. Det førte jo altså også til, at SF helt skiftede signaler i EU-politikken, fordi pludselig var det jo altså ikke to adskilte Europa. Der var EU ikke en del af delingen, men blev et redskab til at samle Europa. Og det ændrede jo fortegnet, kan man sige, i højre-venstre-diskussionen omkring EU. Den sidste fase, vi nu er i, og som ikke er afsluttet, det er så krisen. Den økonomiske krise, som også er en politisk krise. Læg mærke til, at EU-apparatet, kommission, ministerråd, spiller en meget ringe rolle her i den her krise. Det er i høj grad Tyskland, Frankrig, der kører med sagen, og gør det ved samarbejde. Det er Merkel, det var Sarkozy, eller Merkozy, som man kaldte det, som tilsammen forsøger at løse problemerne her. Og tyngden ligger i dag i samarbejdet mellem nogle af de store EU-lande og kommission, ministerrådet, spiller egentlig den rolle i håndteringen af krisen, som de har gjort i så mange andre sager. Så der er meget konjunktur i det, og det, der så er sket inden for de sidste 10 år, det er jo det nye træk i EU's udvikling. Det er, at der jo i de fleste EU-lande, i hvert fald i meget toneangivende lande, er fremvokset højre nationale partier, der har 2 synspunkter fælles. De er i øvrigt meget forskellige, og de er forskellige aggressionsgrader, hvor egne er forholdsvis i en europæisk sammenhæng ikke blandt de mest aggressive. Men de har 2 ting til fælles. De er imod EU, og de er imod fremmede. Og det kendetegner Front National i Frankrig og Flamse Blok, som nu hedder noget andet i Belgien, og det er Wilders i Holland, og hvor egne DF'er går jo ind i den bunke. Men det er samtidig jo så også i allerhøjeste grad blevet et stort stridsemne i Storbritannien, hvor der er en meget stor gruppe såkaldte euroskeptikere i det konservative parti, som for en dels vedkommende simpelthen ønsker at komme ud af EU. De kalder det noget andet, de vil have en folkeafstemning om det, men det dækker over det ønsker om at komme ud. De ved udmærket godt, at bliver der en folkeafstemning i England, så er det slut. England er bestemt imod.
store problem i England har sådan set aldrig været Margaret Thatcher. Hun var så anti-europæisk. Det store problem er, at alle husmøderne i Manchester var enige med hende. Og derfor havde hun jo en stærk base. Så britterne er i disse år her på vej måske til at skulle have en eller anden afstemning. Cameron har sagt, at det nuværende system for England er ikke tilfredsstillende i EU. Så han vil have genforhandling af et eller andet, han ikke rigtig kan blive klar på. Men for inden af det skal der, hvis der så sker en sådan genforhandling, så skal der være en eller anden form for folkeafstemning. Og der kan de konservative blive tvunget til, at det bliver et ja eller nej, om jeg så må sige. Jeg vil tillade mig at citere en af vores meget store diplomater, Ørstrøm Møller, som i perioden der fra slut 60'erne og frem til han blev ambassadør efter eget valg i Singapore. Han talte med for nylig, han sagde, ja, jeg tror britterne kommer til at have en folkeafstemning, jeg tror Cameron bliver tvunget til det, og så melder Storbritannien sig ud, og så melder Skotland sig ind. Det var et meget interessant perspektiv sådan for den europæiske udvikling. Det burde jeg måske ikke citere ham for, men så tag lidt let på det. Der er i hele den her diskussion om EU jo altså en ting, som er diskussionens, synes jeg, omdrejningspunkt. Det er, husker faktisk en student, det var faktisk min søn Rasmus, der havde været praktikant i EU-kommissionen. Og sammen med andre journalister og andre studerende. Og han skrev en kronik sammen med en af sine venner fra turen, hvor de beskrev meget udmærket. Der var 500 praktikanter fra hele Europa i kommissionen. Og de mødtes selvfølgelig til alle mulige festlige lejligheder. De mødtes til fredagsøl, eller det var fredag hele ugen, tror jeg. Men, og de mødtes til fester, og han kunne konstatere, at de var stort set ens. De gik i de samme tøj, de samme jeans, de samme t-shirts, gik på de samme barer, hørte den samme musik, så de samme film, så de samme fodboldkampe. Mad, mode, musik, alt det var fælles gods for alle de her 500 praktikanter fra hele Europa, også for lande uden for EU. Og så skrev han, og det synes jeg har jeg tit tænkt over, at det interessante er jo, at jo mere ens vi bliver, jo mere betydningsfulde bliver forskellene. Og så begynder man jo at tænke efter, hvad vil det egentlig sige at være dansker, når man sådan ser, at man i virkeligheden er ligesom alle de andre. Hvorfor er det så særligt interessant at være dansker? Således at internationaliseringen i og for sig tvinger en til at gennemtænke, hvad er der være specielt ved at være dansk. Og således at på en måde bliver det internationale med til at i allerhøjeste grad sætte fokus på det nationale og de nationale forskelle. Og de er der jo, når vi ser bort fra mad, mode og musik. Der er særkende knyttet til historie og sprog, kultur i bred forstand. Og i den her sammenhæng må man jo altså sige, at det slående, Danmark er måske den mest nationale nationalstat, der findes. Vi er gennemsyret af det. Grundtvig og hans salme, det handler alt sammen om danskhed. Ikke? Og det viser sig jo også i alle opinionsmålinger, ikke? At folk er lykkelige for at være danskere. Så Danmark, det er et meget stærkt brand for os selv. Vi kan lide det, og derfor bliver det nationale sådan set et tema, som man kan sige, kampen om EU har egentlig stået om kampen om det nationale. Det kan ikke nytte noget, man som dansker ikke er national, eller dansk politiker. Det nytter ikke noget, det kan jeg godt sige. Vi holder med, det er på alle måder vigtigt at bekende sig til nationalstaten her i landet. Den kongelige familie, flaget, sproget. Bedst er det vel sådan set, og smukkest kommes udtryk i H.C. Andersens sang om, i Danmark er jeg født,
hvor han hylder sproget, naturen, historien. Alt sammen uden et kærlighedsdigt, kan man sige, til nationen Danmark, men uden brød imod fremmede. Han sagde jo også samtidig, at rejse er at leve. Det er jo ikke vendt imod nogen, men det er meget karakteristisk, tror jeg, for EU-diskussionen, at der under den er altså en meget stærk diskussion om vores forhold til det nationale og det internationale. Vi er ked af, at Christoffer ikke havde lavet en oversigt over, hvordan det så ud for mit parti og EU, men der er i hvert fald sket en meget betydelig forandring i mit parti, og vi har gjort os umage med altid at have fyldt de europæiske afsnit i vores forskellige valgprogrammer. Hvorfor spiller i det daglige EU-spørgsmål ikke så stor en rolle? Det har dels noget at gøre med, at en stor del af EU-arbejdet er, som jeg også sagde lige før, det er sagt faktisk kedeligt. Det er meget af det detaljbestemmelser, som i vores lovgivning ordnes ved bekendtgørelser, men som i EU-sammenhæng er direktiver, såkaldt EU-lovgivning, men ikke noget, der sætter sind i kog. Så det er den ene forklaring. Den anden forklaring er jo, at EU-samarbejdet er bygget op således, at de borgernære anliggender, det er ikke EU-stof. Alt det, som vedrører os alle sammen sådan i det daglige, unge familiers dagligdag med vuggestuer, børnehaver, skolegang, det rager jo ikke EU. Der er ikke noget, der overhovedet berører familien Danmark her. Omsorgen for sygehuslovgivning, hvordan vi indretter os med det, har ikke noget med EU at gøre, bortset fra at de fordele, der er ved, hvis man kommer til Frankrig, kan man også blive behandlet på et sygehus der. Men det er jo ikke noget, der berører os i vores dagligdag. Det samme gælder den måde, vi indretter os på med ældrepleje og socialvæsen. Spørgsmål om dagpengeperiodens længde har vi ikke en snus med EU at gøre. Og sådan er der jo kolossalt store områder af uddannelse, socialvæsen, i videste forstand, som ligger helt uden for EU's kompetencer. Og det er jo det, der er hverdagen. Og det har man jo villet. Og det er da en god idé. Det er det, der hedder nærhedsprincippet. Alt, hvad der skal løses tæt på borgeren, det skal løses i nationalstaten. Og sådan må det selvfølgelig være. Jeg vil da ikke have, at de i Bruxelles skal bestemme, hvordan den danske folkeskole skal fungere. De gør det heller ikke. Og derfor er der jo kolossal forskel på, hvor meget rolle EU-stoffet spiller på de forskellige sagsområder. Der er et par områder, hvor EU spiller en stor rolle, men på de der meget store, tunge områder, som tilhører, kan man sige, velfærdsstaten, der spiller EU ikke nogen rolle. Der er forskelle, der er på EU, på miljøområdet, jo meget vigtige EU-områder her, fordi der er grænseoverskridende miljøproblemer. Og så på landbrugsområdet, hvor landbruget jo er fra starten af EU et fælles EU-anliggende. Vi har én fælles landbrugspolitik. Ikke på alle områder, men altså sådan på prisområder og en række beskyttelsesforanstaltninger, tekniske bestemmelser af det ene og anden art, fødevaresikkerhed. Det er EU-stof. Og det har det været fra starten. Som min lærermester, den tidligere danske kommissær Gundelach, som var meget fremragende, og var diplomat, havde været det hele sit liv. Han havde været vicegeneralsekretær i det, der nu er WTO. Det hed GATT dengang. Og han er stor ekspert, internationalt anerkendt ekspert i handelspolitik. Det var han sagde til os en gang, jamen EU er grundlæggende jo et kompromis mellem Frankrig og Tyskland, mellem tysk industri og fransk landbrug. Franskmændene ville have en fælles landbrugspolitik, således at fransk landbrugseksport kunne komme ind alle vegne. Så altså fri handel internt i EU med landbrugsvarer, og tyskerne havde brug for markedet for deres industriprodukter. Og derfor har landbrugspolitikken fra starten været ikke bare sådan en eller anden tilfældig udposning på EU-samarbejdet, men har været fuldstændig fantastisk vigtig for hele EU-konstruktionen.
Så på landbrugsområdet og tilgrænsende områder, noget på miljø, noget på det juridiske, der er der altså, spiller EU en rolle. Men på de almindelige områder, det gælder jo også skatteområdet, spiller EU ikke nogen særlig rolle. Vi har momsdirektiv, og vi har forskellige forsøg på at harmonisere beskatning, men det viser sig at være næsten umuligt. Der gøres mange forgæves forsøg på at få harmoniseret skattestrukturen. Så nærhedsprincippet har vi villet, og det betyder så også, at det, som vedrører EU, det har ikke så forfærdeligt meget med danskernes hverdag at gøre. Og hvorfor så? Så derfor har der ikke været så stor, i de senere år, så stor politisk interesse for det mellem slagene. I forhold til det, som Christoffer har sagt om, hvad der interesserer de politiske partier, så er det, det har jeg ikke jo haft sådan, tænkt mere igennem. Jeg har vil jeg gerne sige, sådan synes jeg, løftet finger over for konceptet om, hvad de politiske partier interesserer sig for. Og det kan jeg bedst illustrere med et citat af den tidligere britiske premierminister, den meget fremragende politiker, Macmillan. Han blev så spurgt, hvad der sådan var, der drev værket, hvad var hans strategier, og hvad var det, der sådan optog ham som statsminister. Hvad var det, der sådan drev værket? Hvortil han svarede, events, begivenheder. Der opstår hele tiden nye begivenheder, som man er nødt til at tage stilling til, som ikke er planlagt overhovedet. De politiske partier er tit hjælpeløse i den henseende, fordi pludselig opstår der spørgsmål, som man bliver nødt til at tage stilling til, og som man måske er nye. Og det er jo det sjove også ved at være politiker, at der er jo ikke 2 dage, der er ens. Det skifter, og emner, som kan være meget hotte i en periode, dør meget pludseligt igen. I disse dage her, så diskuterer vi Dovne Robert, og vi diskuterer formandskab i SF, men alt det der, det løser sig jo på et eller andet tidspunkt, og så dør det hen. Men man er nødt til at tage stilling til det, når det opstår. Og der opstod altså pludselig ved Søvndals afgang en situation, som vi nu alle sammen er nødt til at tage stilling til, og som drives af events. Og når de har valgt en ny formand, så kommer der en ny begivenhed, de skal tage stilling til. Og sådan er det. Og det indeholder altså en meget, meget stor grad af sandhed. Og jeg vil sige ikke mindst, når jeg ser på min virksomhed som udenrigsminister i 8 år, altså, så eksploderer der en bombe et eller andet sted. Så er der en tsunami. Danskere i vanskeligheder. Pludselig skal man tage stilling til det. Det er jo ikke planlagt sådan noget. Pludselig falder muren. Det er man da nødt til at tage stilling til, ikke? Og det var ikke noget, der var planlagt af politiske partier, men pludselig bliver det et centralt emne. Så jeg vil gerne have lov at give den tilføjelse til teoridannelsen, at selvom Macmillans er for typisk britisk, sådan løst og yderst pragmatisk, så er der altså meget sandhed i, at begivenheder driver værket i politik. Det var det ene, jeg ville sige. Jeg har nævnt det der med, hvor forskellige EU-sagen er på forskellige områder. Og så har jeg til sidst et hjertesuk, som jeg gerne vil have med, som har med EU-politikken at gøre. Det er, at man løsagtigt og fejlagtigt taler om suverænitetsafgivelse i forhold til EU. Jeg kan ikke fordrage det ord. Fordi det er ikke det, der står i grundloven. Der står i grundlovens paragraf 20, at beføjelser, der efter denne grundlov tilkommer rigets myndigheder, kan ved lov i nærmere bestemt omfang overlades til mellemfolkelige organisationer. Det er meget veldefineret. Det er beføjelser, som tilkommer rigets myndigheder, der ved lov i nærmere bestemt omfang kan overlades. Suverænitet er jo et totalt elastik begreb. Hvem er suveræn? Det er der jo ikke nogen, der er. Vi er alle sammen afhængige af, i større eller mindre grad af vores omgivelser,
Man er jo ikke suveræn, man er afhængig af elektricitetsforsyningen virker, og man er afhængig af transportsystemer, steder at bo, og hvem er uafhængig og suveræn? Ingen. Og hvorimod beføjelser, der efter grundloven tilkommer rigets myndigheder, det kan man begynde at forholde sig til. Det er så en juridisk tolkning, og der tolker man ikke på en eller anden elastik i metermål. Og denne bestemmelse skylder vi jo i øvrigt Aarhus Universitet. Den, der har formuleret bestemmelsen, er den daværende folkeretsprofessor her på stedet, Max Sørensen. Og hvis I vil læse et fremragende stykke juridisk litteratur, så skal I læse hans bidrag til Grundlovskommissionen. Jeg tror, det er et bidrag fra 49, hvor der står den første udkast til den her bestemmelse, som kom ind i grundloven i 53. Og han valgte at prøve på at definere det, så man får et begreb ud af det, man kan bruge til noget, man kan tolke på, og ikke noget med suverænitetsafgivelse i en eller anden omfang. Det ord kender grundloven ikke, og det vil jeg synes var meget på sin plads, at man også så afspejle sig i den politiske diskussion. Ja, jeg har prøvet at give lidt indspark til det. Jeg kan godt se Christoffers pointe med, at denne højre-venstre akse er selvfølgelig vigtig for, hvilke spørgsmål, der trænger sig på. Men, det skal være min sidste bemærkning, højre-venstre-aksen er jo i dag meget vanskeligere at definere, end den var engang. Og især for vælgerne er det jo karakteristisk, at de ikke deler sig på højre- og venstreaksen nær, som de plejede at gøre. Altså det siges at være rigtigt, at der er flere arbejdere, der stemmer på venstre end på socialdemokraterne. Nu ligger de så lavt i øjeblikket, og venstre ligger så højt i øjeblikket, så det skal nok passe, i hvert fald i øjebliksbilledet. Men også ved seneste valg har det været sådan, at faglærte arbejdere især, måske de bestillede af de faglærte, for eksempel smedene, at de har i høj grad stemt borgerligt. Og derfor er højre- og venstreaksen kan muligvis bruges, når man ser baglæns, men jeg er ikke sikker på, at den kan bruges til så meget, når vi ser forlæns. Fordi den spiller en mindre rolle. Men det vil jeg gerne høre Christoffers kommentar til, fordi for mig står det sådan, at den store forskel fra tidligere og før, det er netop, at højre- og venstreaksen ikke spiller så stor en rolle. Og at mediebilledet er med til at udviske den der højre- og venstreakses betydning. Men det er til diskussion, og det vil jeg gerne være interesseret i at høre kommentarer til. Ja, tak. Ja, så er vi så kommet til det, der hedder spørgerunden. Vi kan passende, det kan være, Christoffer, du vil komme herom, fordi jeg tror, det går lidt til jer begge to. Og jeg ved ikke, du vil starte med at svare på det spørgsmål, der kom fra Niels? Okay. Altså det der med højre og venstre, altså det du... Det er du selvfølgelig... Altså du er selvfølgelig helt ret i det med højre og venstre, når du ser på vælgerne. Det man så bare stadigvæk skal være opmærksom på, og der hvor det spiller en stor rolle er, det er jo stadigvæk den måde, vi forstår politik på, når vi skal danne regeringer og sådan noget. Altså den fungerer jo stadigvæk som ligesom det grundlæggende organisatoriske princip for at holde styr på de her partier og deres indbyrdes placering. Og derfor tror jeg, den spiller så stor en rolle, fordi den stadigvæk bliver brugt til ligesom at fortolke også, hvordan partierne positionerer sig i forhold til hinanden. Så kan det godt være, at vælgerne er langt mere ustabile. Men dog er højre og venstre giver stadigvæk en fin mening også på vælgerplan, men det er stadigvæk sådan den afgørende organisering af partierne i den måde, de samarbejder på, den måde, de organiseres på, den måde, man laver regeringer på. Og derfor spiller det her med, hvordan de her spørgsmål passer ind i det spiller efter min rolle for den måde, partierne opfatter spørgsmålene på. Og der er grænser for, hvor spørgsmål, der ligesom deler partierne på en grundlæggende anden måde end højre og venstre, de giver typisk problemer.
Det har de jo også gjort for, altså det omfang flygtninge og indvandrere, som har delt partierne bare på en lidt anden måde end højre og venstre, altså forholdet mellem Socialdemokratiet og det radikale omkring flygtninge og indvandrere, men så giver det jo med det samme indbyrdes problemer, og derfor er der en utilbøjelighed til at tage de her emner op, som ligesom fungerer efter nogle andre principper. Så jeg er helt enig med dig i det med omkring højre og venstre, men den har stadigvæk vist haft stor overlevelseskraft som noget, der organiserer partierne, og derfor er det, at det handler mere om partierne, end det handler om vælgerne, det her med, hvordan emner spiller ind på højre og venstre. Jeg er også helt enig med det, du siger om events, altså det er sådan set også det, der lå i det her med anledninger. Altså politik er utrolig meget drevet af sådan konkrete anledninger. Det, som man så på den anden side også kan se, det er, at der er utrolig mange ting, der kommer op, og nogen bliver til politik, og nogen bliver ikke til politik. Og det er ligesom virkelig det, der er det interessante ud for det her dagsordensteori, det er, altså nogle sager genererer en utrolig politisk opmærksomhed, og måske i virkeligheden meget lidt, mens andre spørgsmål, man kan sige, jamen, de bliver ikke taget op politisk på samme måde. Og det er noget af det, der kan bruges til at diskutere, eller til at analysere sådan nogle dagsordens dynamikker. Og ligesom det, vi i hvert fald nogle af de studier, vi har lavet, viser, det er, jamen, hvis nogle sager passer godt ind, hvis der sidder nogle politikere, der i forvejen rigtig gerne vil tale om noget, og der så kommer konkrete sager, altså tænk på masser af sager om ghettoproblemer osv., så har du Dansk Folkeparti på banen med det samme, og det er selvfølgelig ikke tilfældigt. Det er noget at gøre med, at de selvfølgelig kan se, at de her sager, de passer perfekt ind i en politisk dynamik, som de gerne vil fremme. Så på den måde, jeg er fuldstændig enig med, at begivenheder spiller en stor rolle, men der er måske alligevel nogle mønstre i, hvad der så bliver kortvarige begivenheder, hvad der bliver til længere politiske forløb. Og nogle af, som jeg også sagde, nogle af de studier, vi har lavet af medier, viser jo også, at hvis nogle af de her begivenheder så kører længe i medierne, jamen så er det politikerne, der holder dem i live. Altså det er sådan set sjældent den oprindelige historie om et eller andet samfundsmæssigt problem. Det er helt den politiske dynamik. Hvordan reagerer politikeren? Kan man stille ministeren til ansvar? Skal der ske det ene og det andet og tredje? Har ministeren sovet i timen? Altså alle de der politiske dynamik, de spiller en meget stor rolle, og derfor er de spørgsmål om, hvad det så egentlig er for nogle sager, politikerne griber, meget, meget afgørende. Jeg kan godt tænke mig at spørge om ting også nu. Altså noget af det her med hvordan man ligesom har set på befolkningens holdning, fordi prøv at se på, altså euroafstemningen er jo interessant, for man kan sige, jeg går ud fra, at regeringen, da den udskrev afstemningen, havde en formodning om, at man ligesom kunne vinde den her afstemning. Hvis man havde regnet med et nederlag, så tror jeg ikke, man havde udskrevet, men altså, det er noget af det, der er mest interessant, synes jeg, om EU, det er ligesom uforudsigeligheden i, hvordan vælgerne egentlig reagerer på det her spørgsmål. Og ligesom, hvad tanker har man gjort sig politisk om det? Også da Slytter udskrev afstemningen om pakken der i 86, var det jo nok egentlig også, altså, det endte jo med egentlig et ret klart flertal, og jeg tror egentlig, at Svend Auken og company havde regnet med, at de kunne vinde den folkeafstemning også. Hvis du ser på nogle af de meningsmålene, der var op til dem, de viste også flertal for, at Danmark skulle melde sig ud af EF og sådan noget, men alligevel vandt Slytter jo den her folkeafstemning endda relativt komfortabelt, så der er noget altså meget interessant også omkring uforudsigeligheden i, hvad befolkningen så egentlig mener, når de skal mene sådan noget ja-nej omkring det her EU-spørgsmål. Så jeg er egentlig også nysgerrig for at sige, hvad, altså op til euroafstemningen havde man må have haft en rimelig forventning om, at den her, den kunne køres hjem, ellers så er jeg svært ved at se, hvorfor man skulle kaste sig ud i projektet. Ja, det sidste kan jeg da med glæde kommentere. Og jeg var udenrigsminister der i september 2000, da afstemningen blev udskrevet. Og der var jo stærkt ønske fra et stort flertal i Folketinget for, at vi skulle tilslutte os euroen, og derfor skulle det selvfølgelig prøves ved en folkeafstemning. Det, der sker så i euroafstemningen, det er jo i virkeligheden, at vi taber den afstemning ret snævert, og det er vores egen skyld. Det er ja-sidens skyld. Egen skyld. Det var på et tidspunkt, hvor Nyrup blev... Hvornår var det? Skiftet sker, det er 92, hvis jeg husker. April 92. Og efter Nyrup var blevet valgt, så talte han om at det ved folkeafstemningen drejede sig om et ærligt ja. Underforstået af Uffe Ellemann, var uærligt. Og når man sådan får en strid af den type for dem, der skal bære afstemningen igennem, så skal det gå galt. Og helt forfærdeligt var det faktisk, da Nyrup han afgav en garanti for folkepensionen. Altså han garanterede for folkepensionen, der vil ikke blive rørt ved den. Og det er jo i strid med al god lærdom i politik, men at, som det hedder i diplomatsprog, qui se défend s'accuse. Den, der forsvarer sig, anklager sig.
Og jeg kan huske, turnere rundt med Christian Thulesen Dahl, vi var i samme valgkreds, og han sagde så ud over for sammen til stor munterhed, ja, når først Nyrup begynder at garantere noget, så bliver jeg virkelig betænkelig. Så skal I blive virkelig betænkelig. Og det var sådan krømmel på kampagnen, men værst var det de faktiske omstændigheder. At euroen benyttede 3 uger under den der valgkamp til at skride nedad. Og det var jo ikke på grund af begivenheder i Danmark, det var på grund af udenlandske begivenheder, at euroen faldt dag for dag i den periode. Og EU, modstanderne af euroen kunne jo med styrke sige, hvad er det for noget med, at euroen giver stabilitet. Det gør den jo ikke. Prøv at se, hvordan den udvikler sig. Den falder hele tiden. Så kan man nok så meget forklare, at det gjorde jo ikke noget, fordi vi fulgte jo så med faldet, fordi det gjorde vi i forvejen. Vi var knyttet til euroen, og så når euroen faldt i forhold til dollar, så faldt også den danske krone i forhold til dollaren. Det var ikke så slemt, der bevægede sig også ens i forhold til schweizerfranc og hvad vi nu har. Så sådan set havde det ikke nogen stor betydning, men det gjorde argumentet om, at vi skulle være med i euroen på grund af stabilitet, for at sikre os i krisetider, det gjorde argumentet meget vanskeligt, vil jeg sige. Man skulle bruge meget tid på at forklare det, og en lang forklaring er altid en dårlig forklaring. Så det var det ene. Det andet, jeg gerne vil kommentere på, det der højre og venstre synes, det har du nok ret i, at der er en sådan tolkning, selvforståelse hos de politiske partier, afspejlet i deres programmer, som afspejler højre og venstre positioneringen, men jeg tror, den får stadig mindre betydning, det vil jeg dog gerne sige. Og så er der et element mere, som jeg synes fortjener at blive fremhævet, at der er samtidig opstår der politiske sager, som et stort flertal af partier gerne vil glemme, helst ikke diskutere. Det bedste eksempel i nyere tid, det er jo hele diskussionen om efterlønnen. Da Arbejdsmarkedskommissionen kom, da Anders Fogh havde selv nedsat den, da den udkom der i efteråret, jeg tror det er efteråret 8, ja, tror jeg. Der sagde Anders Fogh, samme dag som den kom, og den anbefalede jo, at man gjorde op med efterlønnen, så sagde han, de er tonedøve. De forstår det ikke. De efterlønsspørgsmålet var en sådan splittelsesfaktor for alle partier. Det var det for Venstre, sådan opfattede man det, det var det for Socialdemokraterne og SF. Og når jeg synes, det er interessant at trække det frem, så er det fordi, de underliggende realiteter bryder jo igennem det her. Der var folk, der i den periode spurgte mig, hvordan vil du nogensinde, tror du nogensinde, man kommer af med den efterløn? Ja, sagde jeg, det gør det. Det er da kun et spørgsmål om kort tid. Så forsvinder den en mørk nat i en forhandling. Det er klart, det måtte ske. Realiteterne presser sig på. Og det er meget farligt at føre den slags strussepolitik. Det ender man med at tabe på, ikke at ville se realiteterne i øjnene, fordi det er ubehageligt i forhold til sine vælgere. Det straffer sig i det lidt længere sigt. Pludselig står man der og bliver klædt mere eller mindre af, fordi begivenhederne tog altså over og afskaffede efterlønnen. Og det er et af mine yndlingscitater. Det er tilsyneladende nonsens, men det indeholder en del sandhed. Jeg synes i hvert fald, man gør klogt i at erindre sig det. At man ikke skal føre strussepolitik og lukke øjnene for realiteterne og alt det der. Det er en økonom, der hedder Stein, og jeg aner ikke, hvem han er. Jeg tror, han hedder H. Stein, og han var citeret i New York Times, og han sagde følgende: når noget ikke kan blive ved med at gå, så holder det op. Og sådan var det med efterlønnen. Det kunne ikke blive ved med at gå. Det var i strid med alt sund fornuft at have en ordning, der tilskyndede til, at man trak sig tidligt ud af arbejdsmarkedet på et tidspunkt, hvor vi har brug for det modsatte. Det giver selvfølgelig sig selv. Det kan ikke lade sig gøre. Og det er et godt eksempel på, at strussepolitik så, jo når så realiteterne, når tsunamien er der, så er der dem, der ikke har tænkt sig om i tide, som kommer meget i klemme.
Vil du komme til at blive, Christoffer? Jo, Det- jeg ser, om du kan sige. Kvalifikationerne, det du siger, så skulle vi sige, på et eller andet tidspunkt, så kommer EU mere frem på dagsordenen, eller hvad? Altså fordi, men der er jo ikke noget tyde på, at EU bliver mindre vigtig, snarere tværtimod, og der er jo masser, altså det, jeg synes, der er interessant ved EU nu, det er jo også, nu kommer der faktisk noget regulering omkring banksektor og økonomisk politik, som jeg tror, hvis det var kommet på banen om i 92, eller sådan noget, var blevet opfattet som meget, meget vidtgående. Altså der er vi ude på kanten af, hvad nogen havde turde foreslå i 92, men de ser jo ikke ud til, at EU for alvor sådan ændrer sin karakter i dansk politik. Og så, altså, det der med at sige, jamen det, meget af det handler jo ikke om noget, der er langt fra folks hverdag og så videre. Det er rigtigt, men der er jo ikke noget, der tyder på, at folk ikke kunne interessere sig for EU. Se på folkeafstemninger og enormt høje valgdeltagelse og så videre. Altså, det kan godt være, at det ikke sådan har den der dagligdags, men det er jo ikke, fordi man ikke kan mobilisere folk politisk omkring EU-spørgsmål. De der folkeafstemninger har jo typisk haft højere valgdeltagelse end folketingsvalg. Så jeg køber ikke rigtigt, at det er fordi, det er sådan et spørgsmål, som man ikke kunne lave partipolitik på, fordi folk ville synes, det var da, hvad kommer det også ved, eller sådan noget. Altså, det kan godt være, at nogle emner er tættere på vælgeren som så, men det er ikke det samme, som man ikke kunne lave politik på det. Det tror jeg, forklaringen ligger et andet sted, end at sige, det ikke. Det ligger simpelthen bare for langt væk fra vælgeren, der er for langt til Bruxelles til det interesserer dem. Jeg synes, vælgerne har været voldsomt interesseret i det, de gange, der har været folkeafstemninger og så videre. Ja. Det er simpelthen efterløn. Ja, det kom, men det kom jo også, fordi der var en Lars Løkke, der på et tidspunkt så en interesse i at se, om han kunne redde et folketingsvalg, han var ved at tabe, altså nytårstalen og så videre. Ikke? Altså, det havde også nogle. Der var stadigvæk nogle politikere med der så nogle muligheder i det spørgsmål og spille det kort på et tidspunkt. Det var ikke, synes jeg ikke, det var ikke tilfældigt, det kom på det tidspunkt. Det havde han det var en del af et redningsforsøg, som ikke var så langt fra at lykkes, da det kom til stykket. Ja, det er jeg enig i. Altså, han havde ikke andre muligheder. Det var klart nok, at det var gået så langt, så nu var det, hvis han skulle have noget at gå til valg på, måtte han foretage sig et eller andet. Det er jeg helt enig i. Men det havde også været et langt tilløb da. Og for hans forgænger, Anders Fogh, var jo helt afvist over for at røre ved det. Så han så det anderledes. Han så det som et stor risiko for Venstre her at lægge sig ud med nogle af de blå arbejdere, om man så må sige. Så han ville ikke have det. Men det andet med EU, jo, altså det der sker, det var måske forkert ikke at komme ind på det i denne fase, vi er i nu. Ser jeg sådan på det, at EU-samarbejdet i øjeblikket kæmper for at bevare, hvad der er vundet. Det er virkelig mere en forsvarskamp, end det er angreb. I mange år var vi vant til, at det europæiske samarbejde hele tiden sådan gik fremad. Der skete hele tiden sådan noget. Jeg har brugt det udtryk af i mange, mange år. Der bevægede EU sig frem i den lidt gakkede gangart, som 2 skridt frem og 1 tilbage. Men der var hele tiden bevægelse fremad. Man har brugt det billede om EU-samarbejdet. Hvis ikke det hele tiden bevægede sig lidt fremad, så ville det være ligesom med en cykel, og så kunne man ikke holde balancen. Og det er der måske nok noget om. Men i dag er det jo ikke sådan, at der er den bevægelse fremad. Man slås for at bevare euroen for eksempel. Og de forslag, der er lagt frem om på forskellige vis at skabe nye europæiske institutioner til bankeftersyn og til andre ting, banktilsyn og indskydergaranti, fælles regler og sådan noget, det har så en meget, meget lang vej foran sig. Det er ikke noget, der kommer til afgørelse i mange år. Britterne er jo helt imod det, og de siger, at vi vil selv regulere. Det gør de jo også, selv regulere deres finansverden, som jo er en kæmpe industri i Storbritannien. Det vil de selv, det vil de ikke have folk til nede i Bruxelles. Så selv om altså de der initiativer, der nu kommer for at undgå, at vi en anden gang får en finanskrise, de har så meget lang løbetid foran sig. Det var længe, inden det bliver en virkelig stor debat. Så kommer der også, når vi skal til at tage stilling til selv, om vi vil være med eller ej. Det ser jeg meget frem til, at det skulle komme. Jo før, jo bedre. Jeg er ikke glad for, at det tager lang tid. Men jeg tror ikke, det er lige om hjørnet, med mindre der sker. Hvad der jo ofte gør. Nogle begivenheder, der ændrer billedet.
Jeg kunne godt lige tænke mig at samle lidt op på det der, fordi jeg synes, I kredser lidt om det samme. Det her med, at der skal en eller anden speciel begivenhed til. Det vi så smart vil kalde en critical juncture. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor EU ikke kan blive bragt op. Hvis ikke det har været et tabuemne, så har det i hvert fald været et emne, der ikke rigtig har været så meget på dagsordenen officielt. Hvorfor var finanskrisen ikke den hændelse, der gjorde, at vi virkelig begynder at snakke om EU? Også når, som jeg startede med at nævne, at Barroso han begynder at snakke føderation og så videre. Altså ikke der vi nærmer os i hvert fald, at man burde begynde at snakke om det. Altså det var også det ene, altså jeg synes, at argumenterne for EU burde blive et politisk spørgsmål, de er stærke nu. Altså der er også jeg vil sige, der var en stærk bastion for, hvis nogle af de sådan lidt større europæiske partier tog en mere EU-kritisk holdning. Altså det kunne være fristende for nogen, tror jeg også, måske den nuværende regering eller andre, der er meget defensivt at sige, hvorfor var det ikke det kort, vi skulle spille? Altså fordi der mener, EU er skrøbeligt samarbejde, det tror jeg, at også Niels var enig i, at der er masser af ting, der ikke fungerer. Det er ikke svært at portrættere EU som på kanten af en fiasko, og det var jo også det, Wilders og andre i Holland forsøgte. Så jeg synes, der er noget interessant over, hvorfor der ikke er nogle af de sådan lidt større politiske aktører i EU, som prøver, eller politiske partier i Europa, der prøver at gøre noget ud af det her politiske at sige, måske er det gået for vidt, måske var EU en del af problemet, altså måske var euroen en dårlig idé. Det er der jo også økonomer, der vil mene, at der til omkring eurokonstruktionen, så er man en del af forklaringen på, at det går Grækenland skidt og så videre. Men jeg synes, det er overraskende fraværende, og det er ligesom det, der også rejser nogle af spørgsmål til, hvorfor tager de ikke fat i det her spørgsmål? Så kan man sige, okay, det er fordi mange af partierne egentlig grundlæggende er positive over for EU-samarbejdet. Så vil jeg måske lidt kynisk sige, ja, men vi har før set partier flytte deres holdninger, hvis det er det, der skulle til for at gribe nogle vælgermæssige muligheder. Så hvorfor skulle det være anderledes på EU end på nogle af de andre spørgsmål, hvor vi også har set sådan store partier skubbe deres holdninger for at komme derhen, hvor der var nogle politiske muligheder. Så jeg er helt enig, altså, men anledningerne er der. Altså, det har aldrig været mere, og hvis jeg skulle politisere EU og lave en strategi omkring en negativ EU-kampagne, så er der masser at tage fat i. Euroen virker langt mere sårbar end gjorde i år 2000, da vi havde folkeafstemning. Jeg tror også, det er derfor, at vi ikke er i nærheden af en folkeafstemning, for jeg tror ikke, der er så mange politikere i Danmark, der vil ligesom gå ind og argumentere for, at vi skulle gå ind i euroen på nuværende tidspunkt. Jeg tror, det vil være rigtig meget op ad bakke at køre den hjem, men det kan jo være nedsat en anden opfattelse af det, men det synes jeg i hvert fald sammenlignet med en situation, der var i år 2000. Det sidste er jeg helt enig i, at det ville være helt umuligt, og jeg mener også på mange måder uforsvarligt at lave en folkeafstemning nu om euroen, fordi den er i så store vanskeligheder, man kunne med rette spørge, hvad er det egentlig, vi tager stilling til? Er det en euro, der eksisterer også om et halvt år, og vi ved det jo sådan set ikke. Den europæiske diskussion, som vi er en del af, der er jo præget af, at EU har fået et dårligt navn i mange lande. I spillede en stor rolle i den franske valgkamp. Også at Hollande forsøgte sig jo både Hollande og Sarkozy forsøgte jo at, skal vi sige, dæmme op for National med at kaste lunser til vælgerne af EU-kritisk indhold. Genforhandling af finanspagten og den slags ting, som Hollande gerne ville, og som selvfølgelig ikke har nogen gang på jord. Men så er der i Grækenland, der lægges tyskerne for had, og Merkel afbildes med hagekors, og i Spanien er de ikke begejstrede for det samarbejde i Europa og tilsvarende Portugal. I UK er det ikke. I Finland fik jo pludselig et EU-kritisk parti her for nylig et kæmpe medvind. Så jo, det kan godt være, der latent er noget her. Messerschmidt fra Dansk Folkeparti har jo været fremme og sige, at han ønskede udmeldelse af EU. Det er noget, det splitter Dansk Folkeparti faktisk, for både Tulsendal og Skårup og Pia selv ønsker ikke udmeldelse. Også fordi, så vil de jo for alvor isolere sig i forhold til regeringsmuligheder. Jo, jeg kunne godt se, at der kunne føres politik på negativt. Det er der muligheder for. Men det vil jeg nu altså ikke være med til. Så skal vi til at diskutere det i hvert fald. Ja, Christoffer, jeg skulle lige høre, du snakkede om, at
det, som vi også har snakket om tidligere, at det er vigtigt, at det bliver politiseret på den der venstre-højre skala. Ser du det som en tilstrækkelig betingelse, eller er det mere en nødvendig betingelse i en række andre betingelser, der skal til for, at det kommer på dagsordenen? Ideen var ligesom, at der er flere betingelser. Det må holde venstre en. Der er også lidt med at sige, at der skal være nogen, som synes, det vælgermæssigt er nogenlunde til at forudse, hvad der kommer til at ske. Jeg tror, det er en del af EU, og det er faktisk meget... Altså, jo, men EU i Holland, jeg tror, der var nogle af de der partier, som regnede med, at det var et vildt det var en easy go. Altså, EU-kritisk, det der projekt, det var så var noget af hans popularitet i højder. Slutresultatet blev hans parti behalveret. Så der er også noget omkring dynamikkerne omkring EU-spørgsmål, at det er faktisk meget, meget svært at styre, hvordan det kommer til at blive diskuteret. Det er også det, der er euroafstemning. Men så falder euroen pludselig af helt andre grunde, og der er sådan nogle ting, der sker, og lige pludselig, så er der ikke nogen politikere, heller ikke selvom man sådan set havde, skal vi sige, alle de store partier i Danmark og mange andre sådan stærke politiske kræfter bag sig, de kan ikke styre det her spørgsmål. Så jeg tror, at der er flere elementer, der skal til for, at det ligesom er virker som en sikker strategi for nogle af de, ikke for Dansk Folkeparti og så videre, fordi for dem er verden sådan relativt enkelt at forsøge at tage det her spørgsmål op, men fordi sådan store, hvis nogle af de store partier skulle ændre markant kurs og gå over i noget, der var mere EU-kritisk, men så der er mange usikkerhedsmomenter i det. Så det er både noget med højre venstre, og det er også noget at gøre med den måde det her emne er på i forhold til vælgerbefolkningen, som også er en del af, at der er stor tilbageholdenhed i forhold til at med det at gøre. Endelig så skal der også være de her anledninger, det mener altså, der er også, de er der på EU-spørgsmålet lige nu. Altså det er ikke fordi man mangler de begivenheder, der ligesom kunne bruges til at skubbe på det her spørgsmål, hvis man gerne vil der hele tiden. Masser af nyheder omkring EU og problemer i samarbejdet og så videre, og det vil være det, man skulle bruge, hvis man vil være et parti, der gerne vil skubbe på det her emne ud fra sådan en kritisk vinkel. Så det er sådan, altså ideen var ligesom, at der er flere betingelser, der spiller sammen, og som ligesom gør, at EU har haft det så overraskende svært ind i betragtning af, hvor gode anledninger der stadigvæk er til at diskutere. Det er nok også mest til Christoffer, men du skal så også være velkommen til at svare. Men jeg overvejer lidt, at kunne en årsag til, at der ikke er mere fokus på, eller det ikke er mere på dagsordenen EU, være, at EU sådan set er som sådan er det eneste emne, der er selvstændige afstemninger om, altså ud over vores folketingsafstemninger og kommunalvalgene. Altså kunne det ikke tænkes, at det var en årsag, at det bliver ligesom behandlet på andre tidspunkter? Så jeg vil sige, at folkeafstemningen tager ligesom trykken af det her, så gider vi ikke diskutere det mere. Altså det kunne man sige, nu er det jo lang tid siden, vi har haft en folkeafstemning, og der er ligesom ikke noget, der tyder på, at det i sig selv ændrer på det. Og jeg tror også, de andre studier, der ligesom har været af folkeafstemningen, peger mere på den lidt modsatte dynamik at sige, er der ikke en eller anden form for spillover, at nu har vi haft det op og diskutere, og man så tror det så, at det har man bare set i Norge omkring, at de folkeafstemninger, hvor Norge har haft, har faktisk typisk sat sig spor i vores partipolitik, så både før og især bagefter, hvor ligesom i Danmark, der er det, når folkeafstemningen var slut, så fandt vi tilbage til den måde, politik var på i forvejen, og det er meget svært at spore. Altså, selv folketingsvalget i 94, som kom efter 2 folkeafstemninger om EU, handlede ikke om EU. Så altså, jeg tror egentlig, at de her folkeafstemninger fungerer relativt uafhængigt af det her. Altså, det er ikke bare det her folkeafstemninger, det betyder ikke, at det er derfor, vi ikke har debat. Det er de lande, som, altså der er mange andre lande, der ikke har haft folkeafstemninger, men de har heller ikke haft EU-debatten. Altså, så det, jeg tror ikke, det er det, der er sådan, det er afgørende. Jeg vil godt supplere med at sige, at altså det er jo noget EU-parlamentarikerne altid klager over, ikke, når man snakker med dem. Det er umuligt, siger de, at få en rigtig EU-diskussion om et vigtigt europæisk emne. Det kan være hvad som helst. Ikke? Og EU-parlamentarikerne spiller jo ikke nogen fremtrædende rolle i den danske debat. Det klager de over. Det er svært at generere interesse. I øvrigt, så synes jeg, det var Christoffer inde på, at det er meget opløftende, at når vi udskriver folkeafstemninger, så interesserer folk sig virkelig for det i en periode. Og så bliver det jo altså diskuteret på enhver skole, alle 8. klasserne og gymnasieklasser og højskoler og universiteter og højere anstalter syder og koger jo i en periode med optagethed af disse her emner. Det er meget opmuntrende. Og for når først man skal hen og sætte sit lille eget personlige fedtede kryds, så pludselig så vågner altså interessen. Men det er jo kun godt. Ja,
Det er så et spørgsmål primært til dig, Niels. Du snakker om det her med en mulighed for, at England melder sig ud af EU. Vil det så ligesom være, vil det føre en domino-effekt med sig med, at der så er flere og flere lande, der så kan finde på at melde sig ud? Er det en valid erklæring for EU, at et så stort et land som England vil melde sig ud? Jamen, jeg tror ikke scenariet holder. Altså, jeg tror også, de fundamentale økonomiske interesser, der knytter sig til EU for Storbritanniens vedkommende, altså, de er så store, så det gør de ikke. Det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk ikke på det. Men, og det vil jeg nødig tage stenting for i hvert fald. Jeg tror, de melder sig ud. Det tror jeg ikke. Men der er kredse i store dele af det konservative parti i England, som ønsker folkeafstemning og ønsker at trække sig ud. Jeg mindes om, at i 1975, det tror jeg det var, der holdt under Wilson, der holdt britterne jo en folkeafstemning. Den daværende tyske store socialdemokrat, Helmut Schmidt, var det vel, ja, som stadig jo er i live og meget aktiv i den tyske debat. Han blev spurgt om, hvad ville der ske, hvis britterne de stemte nej i stedet. Hvortil han sagde, she will sink and leave no traces. Tak for rigtig inspirerende indlæg her. Jeg arbejder i Udenrigsministeriet og har selv givet en lille forelæsning tidligere, men kunne ikke synes, det her lød så spændende. Og kunne jeg måske få jer til at forholde jer lidt til fremtiden? Altså, hvordan vil EU optræde på dagsordenen i fremtiden? Blandt de ting, der ser ud til at ændre sig, er jo, som Helvig sagde, at nu kæmper EU mod for at fastholde det bestående og undgå tilbageskridt. Noget tyder på, at vi får øget centralisme på nogle områder inden for eurozonen. Der bliver måske også hen ad vejen en betydelig omfordeling fra især Tyskland til nogle sydeuropæiske lande, finansiel omfordeling. Vi får muligvis lavere vækst, økonomisk vækst i Europa, som følger af efterhænget fra gældskrisen i en hel del år. Eller det fordyster det et fremtidsbillede, og vil det her påvirke EU-debatten, og vil den få en anden fremtrædelsesform blandt de politiske partier? Ja, altså, når man bliver spurgt om, hvad der skal ske i fremtiden, så har jeg samtidig svaret, at hvis det går godt til, så er jeg politiker, men jeg er altså ikke profet. Og jeg synes, det er meget svært at gennemskue, hvad der faktisk vil ske i de kommende år. Jeg mener, det er hvad der sker med euroen er meget, meget vanskeligt at se, hvor ender det henne. Hvad er facit på den diskussion? Og det er jo også meget, meget strenge tider, ikke bare i Grækenland, men i Spanien. Og med et stort fald i levestandard. Ikke? De skal betale af på letsindighederne i bankvæsenet især. Så jeg har svært ved at se, hvad er faktisk udkommet her. Og derfor er der i øjeblikket, er det svært at sådan set at forholde sig meget præcist til det, fordi vi ved faktisk ikke, hvor det her lander. Kan euroen bestå? Det tror jeg. Jeg tror, det består. Jeg tror, at skibet klarer stormvejret. Og jeg tror, at landenes interesser i, at EU holder sammen, også her i det her stormvejr, er så stor, så man vil holde det i gang, og så håbe på, at om nogle år, så vender væksten og dynamikken tilbage i den europæiske økonomi. Men nogen garanti for, at det går sådan, det er der jo ingen, der har. Det er jo den uden sammenligning største krise nogensinde i EU-samarbejdet. Det er indiskutabelt.
Og det er en krise også, fordi det er jo også en folkelig krise. Altså en ting er, hvad Merkel gerne ville selv, men hun kan ikke flytte sig ret meget. Hun kan ikke give tilladelse til, at tyskerne skal opkøbe, eller tyskerne ligesom skal finansiere den gæld, der er opstået i andre lande. Det vil tyske vælgere ikke have. Og tonerne i Tyskland er jo snarere det, at vi vil ikke betale for andres letsindigheder. Vi har selv ført en økonomisk politik, der er holdbar. Vi har haft ydet afsavn, siger tyskerne. Og vi vil da ikke betale, fordi der er nogle andre, der ikke har styr på sagerne. Og det siger også den tyske forfatning. Det er bygget ind også i kompromiset omkring euroen, at man kan ikke bare sådan lade selvpressen køre, og den måde skabe inflation, som jo er det, tyskerne frygter mest af alt. Tyskernes muligheder for at bevæge sig er meget, meget små. Derfor kan man ikke se for sig, at tyskerne pludselig siger, nå, nu vil vi give os til at betale andres gæld. Det sker ikke. Det politiske i det er utroligt interessant, hvor man siger, det som vil være ved at ske, det er, at det her er et emne, som kan give vind i sejlet til Wilders og alle de her lignende partier, ikke? Altså nu måske ikke så meget flygtninge og indvandrere, men vil de kunne bruge EU-spørgsmålet som grundlag for at skaffe sig endnu mere opbakning. Altså, som jeg sagde, der er masser, det er ikke svært at kritisere og pege på EU-samarbejdets problemer. Det, som er politisk interessant, det er, om de sådan etablerede EU-positive partier, om de kan holde selve diskussionen om EU-samarbejde overhovedet sådan væk fra det politiske landskab. Altså stadigvæk holde sådan en fundamental diskussion om, var noget problem ikke EU-samarbejde? Altså, var det virkelig en god idé at samarbejde så meget med italienerne og grækerne? Jeg tror, det kunne man godt lave en stærk politisk platform på, og det var sådan set også det Wilders forsøgte i Holland, men om de her sådan mere etablerede politiske partier, der ligesom har drevet EU-projekter, bliver i stand til at holde det her emne så relativt beskeden på den politiske dagsorden, de undgår den her mere fundamentale diskussion om EU-spørgsmål. Altså, vi gætter med, hvad det er, de nok et stykke hen ad vejen. Synes jeg, det vil være historien i Danmark, at man har kunnet holde det her spørgsmål ude for politik. Det er jo ikke, fordi Pia Kjærsgaard og andre ikke har haft en interesse i at skubbe til det. Det har de jo. Det er også, du vil også se deres valgprogrammer, og det er ikke svært at forstå, hvorfor de også gerne vil have det til at fylde noget mere. Men det interessante er, om de har held med det, eller de mere etablerede partier alligevel kan holde det væk. Og det er lidt en critical case på det, fordi argumenterne for, som giver dem, der er EU-kritiske vind i ryggen, de har aldrig været stærkere. Altså, det har aldrig været sværere, eller har aldrig været nemmere at kritisere euroen og EU-samarbejdet og dets problemer. Man må også forsøge at lave politik på det. Så det synes jeg, det er politisk meget interessant i det her. Det ser ud som om, at samarbejdet også overlever ved ikke at blive genstand for sådan en helt grundlæggende politisk debat i mange af de her lande. Det tror jeg kunne give en helt anderledes politisk dynamik, og gøre det endnu sværere for Merkel og andre at løse de her problemer. Ja, så kan jeg se klokken lidt over. Vi må sige mange tak til Kristoffer Gren Pedersen.